Hej allesammen. Hej. Jesper her, og jeg var den første vlog sådan en. Kan se, det sneer. Det sneer. Og Frederik, han er nummer to. Ja. Nummer to. Ja, vi ses. Det er så i OL i december. Jeg begyndte at filme sådan en halv minut efter, der begyndte at sne. Nej. Og det er meget. I stedet for, at I står og filmer alt muligt. Nu er det holdt op med at sne. Hisse os. Du er ikke så godt. Mikkel, nu er det bare regn. Det er ikke så godt. Nej, det er ikke så godt. Men det er godt lige. God 11. december alligevel, og vi ses. Nu sneer det igen!